en differentialligning. Så nogle af de opgaver, man har svært ved, er de her opgaver med differentialligninger. Og en differentialligning er sådan set bare en ligning, hvor at funktionen, for eksempel den her, hvor det er n af t, og en mærke af t'en går. Så det her vil vi kalde en differentialligning. Den her nede vil vi også kalde en differentialligning i opgave 2, fordi det y, det t, det er det samme som y-mærke. Så egentlig står der y-mærke her, så der er både y-mærke, den differentierede y, og y, det ligningen. Så det her er også en differentialligning. Så lad os lige prøve at løse opgave 1. Så det der er med en differentialligning, man får altid en ligning, og så får man næsten altid et starttidspunkt. Så i den her ligning, så er det første, at vi skal bestemme konstanten k, og k står her. Okay. Det er en udvikling i antallet af kraftceller. Det vil sige, n af t er antallet af kraftceller, en mærke af t er ændringen i antallet af kraftceller per tid. Så den her fortæller noget om, hvor mange der kommer til. Så hvis den her for eksempel var 1000, så vil det betyde, at da tiden er målt i måneder, så vil der komme til et bestemt tidspunkt 1000 nye kraftceller per måned, hvis den var 1000. Hvis n af t var 1000, så betyder det, at der er 1000 kraftceller lige nu. Okay. For at bestemme konstanten k, så får vi det oplyses, at til tiden t er lige med 5, er der 131 millioner kraftceller. Dette antal vokser med 1,35 millioner kraftceller om måneden. Så man kan se, det her det er vækst i millioner kraftceller per måned. Så det her tal må altså være en mærke af t, fordi det er, hvor meget den ændrer sig med. Det her tal, det oplyses, hvor mange der er. Hvor mange der er, må være n af t. Så man åbner til en spejder. Så det sværeste ved de her opgaver, det er måske at forstå, hvad er det egentlig opgaveteksten fortæller en. Og til eksamen, til hver delspørgsmål har man cirka 12-13 minutter. Det vil sige til prøven uden, eller til prøven med hjælpemidler, så vil man have cirka 13 minutter til at besvare det her. 12,5 for at være præcis. Og man vil have 12,5 minutter til at besvare det næste. Okay. Og indtil videre har vi brugt 2,5 minutter. Så bestem konstanten k. Så her i til en spejder kunne man skrive, jeg bestemmer konstanten k ved at indsætte de oplyste værdier i min differentialligning og isolere k. Okay, så lige når man skriver, det er god stil at skrive et mærke af t er lige med 0,6 gange og bruge det rigtige e. Ja. I oplyste minus k gange t gange n af t. Og lad være at trykke enter her, så vi skriver den bare for at man kan se hvad det er. Kom her og skriver, jeg indsætter mine værdier og løser ligningen. Så de værdier, en mærke af t, det er ændringen, og vi læser i teksten, den vokser med det her. Når den vokser med noget hver måned, så er det en ændring. Så en mærke af t er 1,35. Og man skal selvfølgelig huske, at det er i millioner. Det står i millioner. Okay, så vi ved, at ændringen er 1,35 lige med 0,6. Jeg skriver et punktum nu, fordi at det er, ellers skal til en spejder ikke regne ud. Gange. Husk at bruge det rigtige e. I minus k. K kender vi ikke, det er k vi gerne vil finde. Gange tiden. Det er 5, så det er efter 5 måneder, så vi kender t. 5. Gange n af t, det er hvor mange kraftceller der er i millioner, og der
står det oplyst til siden t lig 5, er der 131 millioner kraftceller. Og n af t er, hvor mange der er. Så 131. Og for at løse ligningen, så skriver vi solve, men det er vigtigt, at man i tekst skriver, at jeg indsætter mine værdier og løser ligningen. Fordi man siger ikke, at jeg solver den. Det må man helst ikke. Komma, og vi vil gerne finde k. Således k er 0,8. Og vi har brugt, hvad står der, 5,5 minut. Så nu har vi faktisk allerede vundet 7 minutter ved at løse den her opgave. Så nu har vi 7 minutter ekstra i banken. Okay, spørgsmål B. Bestem en forskrift for n af t, og bestem antallet af kraftceller efter 1 måned. Så hele ideen af n af t, den beskriver, hvor mange kraftceller der er til et bestemt tidspunkt. Men for at finde ud af, hvilken funktion af n af t, det vil sige, hvilken funktion kan jeg sætte ind her, og så differentierer jeg den og sætter den ind her, og så skal der stå det samme på begge sider. Så man skal ligesom, man kunne sige, gætte, hvilken funktion er n af t. Men det gode er, at t-inspire kan løse den for os. Så bestem forskrift for n af t, det betyder egentlig, at når det er en differentialligning, så skriver man, at jeg finder forskriften ved at benytte dsolve, og her så skriver man dsolve, parentes, skriver sin differentialligning ind, og der skal man skrive den på en bestemt måde. Så man skal skrive n-mærke, og man undlader at skrive at t, fordi det kan t-inspire ikke finde ud af. Så man skal skrive det på den her specielle måde. Gange, og husk at bruge det rigtige e. Alternativt kan man skrive, hvis man ikke gider gå ind og finde den, så er det samme at skrive exp, og alt det der skal opløftes, kan man så skrive herinde. Så når jeg trykker enter, så laver den det her om til e, altså helt ligesom her, ikke? Okay. Og en c, og så gange en komma, og så fortæller man til Inspire, hvad er vores uafhængige variabel, hvad er vores afhængige variabel. Således. Så hvis man bare desolver den, så får man en løsning. Så det her, det er vores n af t. Men vi kan se, at vi har sådan en konstant her. Og vi har stadig konstanten k. Så når man i første opgave egentlig har fundet sin konstant k, så vil det være god stil at sætte den ind hernede. Så kunne jeg forestille mig, at det bliver en lille smule pænere. Så i stedet for at skrive minus k, egentlig må man får det samme resultat, om man løser den, hvor man har sat k ind, eller om man løser den sådan her, og så sætter k ind bagefter, fordi k er jo stadig det samme. K er altid 0,8. Okay. Det man skal huske, det er, den her konstant, der står foran, den kunne vi faktisk have bestemt. Og den kan man bestemme, fordi vi ved, at til tiden t er lige 5, der er der 131 millioner kraftceller. Og den opløsning kan vi bruge. Så her vil man skrive and, og så ved vi n af 5. Så efter 5 måneder, så er n lige med 131. Hvis man også bruger den opløsning, skal I se, at nu er der ikke længere noget C1 her foran. Nu er der i stedet for de 131. Og det er fordi, vi har brugt den her ekstra oplysning, altså, så vi ved et punkt, vores løsning skal gå igennem. Den skal altså gå igennem 5,131. Okay. Og nu kan vi så enten kunne man så sætte k ind, altså copy-paste den her hernede og sætte k ind. Det er sikkert nemmere bare at sætte k ind her. Således. Så det her vil være vores løsning til differentialligningen. Det ser ikke super kønt ud, men nu ved vi hvad vi skriver n af t er lige med, og n af t er lige med hele den her smør. Så brug altid dsolve og benyt at man kender et punkt, den går igennem.
Så jeg finder forskeren ved at benytte desolve samt punktet, så kunne man skrive n af 5 er lig med 131, fordi til tiden 5 er 131. Okay. Den anden del af spørgsmålet, bestem antallet af kraftceller efter 1 måned. Efter 1 måned, det betyder, at vi skal bestemme, hvis man var smart, kunne man her have skrevet n af t, kolon lige med. Så nu har man gemt sit n af t, og efter 1 måned, det betyder, at man skal finde n af 1. Så vil man her til slut skrive så, eller efter 1 måned. Her kan man skrive, for at bestemme, hvor mange kraft der er efter 1 måned, der indsætter jeg en på t's plads og bestemmer hermed n af 1 stor n af 1. Og så skal man selvfølgelig lige vise, at man ved, hvad det her tal betyder. Så efter 1 måned er der 95,6 millioner kraftceller. Færdig. Og i alt til de her 2 delspørgsmål burde man jo sådan set have cirka 25 minutter, og vi har kun brugt 12 minutter. Så nu har vi faktisk bare 12 minutter. Så har man 12 minutter ekstra senere, hvis noget går galt.